Hej alle sammen, og velkommen til den her video og den her kanal. Jeg skulle lave en hårshår for de ting, som vi for den sidste tid har købt i Hårs. Og vi har også lige en ekstra ting, den er bare sådan surprise. Ja, men det var så ikke lige det, der var surprise med. Jeg har købt en læderfedt fra B&E. Jeg ved godt, det er lidt mærkeligt. Ja, men den er sådan rigtig god. Har du prøvet den? Jeg har faktisk prøvet den. Den er sådan helt gul. Den dufter ret godt, faktisk, synes jeg. Den dufter af læderfedt, og læderfedt dufter godt. Og det første, jeg har købt, det er bare et par sokker, som man ikke kan se. Med tæren. Ja. Det næste, jeg købte, det var så de her leggings fra Hårs. Og de er sådan, de er ret lækre med det her sådan indeni. Men de var lidt for store til det, så de falder ned. Så det er sådan, det her stykke, det går sådan over min støvle. Så jeg synes ikke, de har den sådan bedste pasform. Men ellers så er de egentlig meget fine, i forhold til de koster så lidt. Så. Og så noget, der ikke er her, fordi jeg glemte at sætte det med ned. Flot. Det er bare en pakke godbidder med gulerodssmag. 1 kilo. Super. Ja, det næste jeg købte, det var Carden Martin Galop shampoo til sorte heste. Og den her, jeg ved faktisk ikke, der står et eller andet condition shampoo, så jeg ved ikke rigtig, om det er sådan en balsam shampoo, eller om, men jeg synes ligesom, at der står, jeg læste et eller andet sted, at den er dybrensende, men jeg kan bruge den uanset hvad, så. Og der er en af jer, der skygger. Det er Nico. Ja, dem glæder jeg mig egentlig til at bruge. Nico, du skygger. Ved I hvad det sjove er? Den her, den er faktisk lille. Og det næste, jeg har købt, som også er det sidste, jeg har købt fra Hårs, det er den her grime og træktong i lilla. Nikos yndlingsfarve. Og den er sådan. Den har sådan noget bare normal lilla, og så oppe i toppen, eller hvad, på nakkeremmen og på næseremmen, eller hvad man nu kalder det for, der er der sådan noget sort for i. Neopren. Neopren kan man også kalde det for. Og så er det her træk, som er nu gået lidt op, efter jeg har foldet det, så det er jo meget smukt. Ja, det er også bare lidt sjovt nok. Så har jeg købt en svamp. En vaskesvamp. Ja. Bare stor i det. Altså, ja. Bare for Hårs. Det er et underlag fra Hårs, som vi måske gerne. Nemlig, ja. Det er sådan en bordeaux med hvid og så nogle piber derude. Jeg ved ikke rigtig, hvilke farver de er. De er vist slags grøn. Nej, ikke grøn. Jeg ved ikke rigtig, hvilke farver det er. Det er nogle farver. Så ja. Det er egentlig meget fint. Det er så bare, jeg har det faktisk så lavet navy. Præcis det samme underlag, bare i navy. Og så det sidste, som der er det, fordi at det ikke er købt fra Hårs, men det er bare noget, jeg sådan lige har købt. Og det her er det her. Det er det her. Hvad er det fra Hårs underlag? Lille. Sjovt nok. Og ja, der er bare plade på. Jeg ved, det er godt nok sat at vise. Der er plade på, og man... Nico! Der er plade på, og så er der også en plade. Her. Der. Jeg ved ikke, det kan man vist godt se. Og så er det størrelse. Og der, og der, og der. 17, jeg ved ikke. Det kan man ikke se på overhovedet. Jeg skal ikke filme noget. Og det er størrelse 17 tommer. Så, ja. Og så er der ikke andet tilbage at sige. Hej!